planen måske ud. Og så kommer Leopard 2 og 7. Der kom Leopard 3 og 7. Ja. Den nye kanone, Langrør-kanonen, er mest modern i vælt. At kanonen leverer, det er fordi den går i ladestilling, inden den rettes mod mål igen. Dass die Kanone eine Elevation zukommt, ist wegen den Ladung. Gennemslagskraft for sådan et våbensystem er 60-70 cm panserstål. Die Durchschlagsleistung ist 60-70 cm panserstål. Og til sidst, så vil vi nu vise hærens nyeste artillerisystem, en Caesar 155 mm halvautomatisk haubits eller kanon. Den kommer også her bagfra, kører i stilling og skyder to lag. Yeah, I'm going to go.